Kassel, Danmarks største discountkæde. Mere end 400 butikker fordelt over hele landet. I årevis har I leveret det ene fantastiske tilbud efter det andet. Netto, hvad skulle vi gøre uden jer? Netto fylder 30 år, i som tiden går. Vi elsker jeres fødselsdag, den skal fejres med flag. Hver gang jeg tager til Netto ud, har de gode tilbud. I har altid lækker mad, og det gør mig så glad. Go crazy! Jeg kunne gå her et døgn. Smilet breder sig på min kind. Her billig vin. Vi kan ikke sige noget skidt. Priserne er et hit. Vi er meget, hvor mange år I er. Vi elsker jer. Tillykke Netto.